God aften, god aften, god aften. Og velkommen til. Jeg skal lige have os med både på computer og på iPad'en i dag. Kan vi se, om vi kan finde det. Der var noget her. Sådan der. Lyden kom i hvert fald med på computeren. Og lyden er også med på iPad'en. Super duper. Nu skal jeg bare lige have indstillet det her rigtigt her. Jeg har fået sat ledningen lidt anderledes, end man plejer. Det er lidt irriterende. Hov, undskyld. Jeg er nødt til at have ledningen på den anden måde her igen. Jeg håber på, at I ikke bliver alt for rundt, tossede jeg. Jeg tror, vi er ved at være klar her. Hej Jette, og velkommen til. Det er godt nok mærkeligt. Det er efter min holder her, den har været faldet ned, så er der bare ikke noget, der har ville fungere her med mit opsætning her. Det er så belastende. Men jeg prøver virkelig at gøre mit bedste her. Måske ikke der passer det. Vi prøver lige her. Og ser. Og hej Pernille. Velkommen til. Det er dejligt at se jer to. Og hej Malene. Velkommen til. Det er også dejligt at se dig her. Nå, men vi havde jo den her udfordring her. Som jeg lidt sammen kan se, så står der 1-5 her, så jeg folder lige dem her. Var der ikke nogen af dem, der bliver foldet på en speciel måde eller noget som helst? Der var 5, der deltog, og den ene er Lilland. Nummer 2 er Hanne. Nummer 3 er Helle. Nummer 4 er Gitte, og nummer 5 er Lisbeth. Jeg behøver næsten ikke at nævne efternavn her, fordi at, det er nogenlunde de samme, der er med. Og vi gør sådan her, vi ryster. Hej Jytte, velkommen til. Vi ryster, vi ryster, vi ryster. Nej, det kan også godt lige være, jeg lige skulle sige. Det her, det var så min 3 minutters udfordring. Det var altså sjovt. Jeg har bare lige prøvet noget mere hår på hende, ikke? Og noget skygger. Nå, vi gør sådan her. Jeg kigger den anden vej, og så lader jeg en slippe ud ned fra neden her. Put. Gemmer vi lige de andre over i skraldespanden her. Put. Tom, tom. Hvem vinder? Nummer 5. Lisbeth. Du er vinderen. Ja. Jeg skal lige finde den. Ej, den ligger lige der. Så er der. Den er lige her. Det er faktisk lidt sjovt, fordi Lisbeth, hun laver selv sin egen farver. Men det er din. Og stort tillykke, Lisbeth. Hej Mette, og velkommen til. Og det her, det er en... en rigtig, rigtig fed, sådan man kan tage med på farten. Med diverse farver og noget.
Og nu maler hun jo meget, så det er jo... Og tegner og så videre, så det er jo helt fint. Og så er der sådan en, så jeg kan blende det hele på, og der er en vandbørg med her. Og den er sponsoreret mig selv. Det var selv, der købte den. Så, yes. Stort tillykke, Lisbeth. Jeg har din adresse. Så jeg sender den til dig. Gør vi ligesom her. Der er ikke noget klister på den her. Jo, der. Sådan der. Og så lægger vi lige det her væk her. Nå, men I gav mig en udfordring. Men jeg skulle lave et shabby chick tag. Og jeg har fået de her flotte tags her af Tina på et tidspunkt. Der er hele to af dem. Jeg tænkte, måske hvis der nu var tid, så kunne man både lave en i de lyserøde nuancer og en i de lyseblå nuancer. Jeg har valgt nogle lyserøde farver her og lilla. Dem her. Det er Victorian Velvet. Sponge Sugar Warm Lipstick Dusty Concord, tror jeg der står. Og så Seedless Pararis eller sådan noget. Jeg kan aldrig finde noget udtale det der. Og jeg starter simpelthen med det lyserøde-agtige noget. Jeg har fundet en masse ting frem. Dem tager jeg frem her. Og så tog jeg lige et andet tag her, og klippede det halvt over. Og så prøvede jeg simpelthen farverne på at se, hvordan det så ud. Og jeg synes, det så rigtig fornuftigt ud, så det vil jeg helt klart benytte mig af. Så her der kan jeg jo så vælge farverne, hvad jeg godt vil have på og til, og så videre. Jeg har også kigget lidt på de her servietter her. Den her kommer fra en, der hedder Jytte. Den her kommer... Og den her kommer fra Lilland. Men hvis jeg ikke kan huske alt, hvor jeg har fået tingene fra, så må jeg endelig ikke tage det personligt, fordi så er det bare min dumme hukommelse, der ikke rigtig er med. Nå. Mette skriver, hvor har du købt sættet? Hvad for et sæt? Mette? God aften, Solvej. Velkommen til. Og imens at Mette hun lige svarer på, hvad det er for et sæt, så har jeg lige, eller finder jeg så lige nogle af de her ting frem. Den her, det var med i min park fra Jytte, da det var, vi skulle lave en swap med vores, hvad hedder de der, Young Journals. Og den her, den er fra Mette af. Faktisk Mette, der er på her. Nå, vandfarverne. Jamen, vandfarverne er nogle, jeg har... købt for 100 år en sommer. Og de har bare ligget og ligget, og jeg har aldrig brugt dem, så tænker jeg, så skal de jo helt klart gives væk, når jeg ikke bruger dem selv. Jeg har et motto, der siger, har jeg haft det mere end et år, så kan de godt bare give det væk. Så det har jeg tænkt mig at gøre. Nå, det er de der to ting. Og så var der noget fra... Jeg kan ikke helt huske, hvor den her kommer fra. Jeg tror faktisk, det var... et af de der månedsæt der. Den her kan jeg heller ikke huske, hvor den kommer fra, men den er rigtig sød, synes jeg. Og så er der noget blonde her. Og det her, det er Heidi, der har lavet den her. Eller ikke lavet, hun har givet mig den. Og så er der den her fra Helle. Ja, jeg har stort set næsten jer alle sammen med her. Og den her er vist også fra Helle. Det tror jeg, det ligner samme med motiver næsten her. Og de her er fra et gratis, hvad hedder sådan noget, digitalt noget, som jeg har fundet for 100 år en sommer, så tænkte jeg, det kunne vi lige så godt bruge i dag. Så jeg vil prøve lige at lægge det lidt sammen her. Og jeg har fundet lidt
Det er ikke sikkert, at jeg bruger det hele her, men det er bare lige, hvad jeg tænker, at man måske kunne bruge her. Jeg har fundet lidt blomster også her, hvis det nu var, jeg valgte ikke at bruge min servietter. Jeg har fundet lidt ting og trange frem her. Der er nogle diamanter fra mit bryllup af. De lå på mit bord. Eller på vores bord. På bordene hedder det. Så ja. Og der er lidt her. Lidt bling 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 alle vejen. Lidt perler. Så har jeg lavet sådan en fin ja, sådan en luftballon-agtig noget. Og hvis jeg bruger den, så viser jeg, hvordan den bliver lavet i dag. Og ellers så laver jeg en kaffepausefilm med den. Sådan der. Jeg har fundet noget Novodrops. Og jeg har fundet lidt flere sommerfugle her. Og noget chipboard. Så hvis vi bare går i gang her. Er der nogen, der skal scrappe med mig i dag? Det synes jeg nemlig også, Mette, at det var en god idé. Fordi det er jo ærgerligt, at jeg bare har nogle ting liggende og liggende. Jeg kan alligevel ikke huske, hvor priserne er, så jeg tænker, så kan jeg lige godt lægge det til en gave. Eller give det som en gave, og det er jo fuldstændig ubrugt. Havde det været brugt, så havde jeg sagt det, eller skrevet det, eller et eller andet. Eller spurgt, om der er nogen, der vil have. Men ja, sådan er det. Vi prøver os frem her. Hej Annette, og velkommen til. Jeg tænker måske lidt, at vi skal bruge en af de her serviettebørger her. Men jeg ved ikke rigtigt, fordi jeg har jo også det her fine sæt her. Så jeg tænker, hvis det er, så kan vi putte den her på som baggrund. Og vi skal selvfølgelig også have noget gæsse frem. Og jeg har simpelthen fået sat al min gæsse og alt sådan noget lige ved siden af mig selv. Og jeg alligevel tager den forkerte, hvad hedder det? Skuffe. Åh ja. Vi tager den her. Og i dagens anledning, der har jeg fundet et hov. Ikke den der. Et låg for en, hvad hedder sådan en? Ja. Nemlig. En creme fraiche. Jeg skal lige have hentet nogle ting her. Jeg propper lige bare lidt op i låget her. Fordi at i stedet for, at den står åben og alt muligt, så kan man lige så godt lukke den og lige have det der ved siden af her. Den sætter vi selvfølgelig væk i skuffen her. Og. Jeg tænker, at vi skal have lagt det her på. Det her, tænker jeg. Herude. Vi skal bare lige finde ud af, hvordan det er bedst. Nå, uanset hvordan jeg vender den, så bliver det med en ligekant på den ene side, og så ikke ligekant på den anden. Nå, vi tager lige en mandpensel og lige fjerner. Vi rykker lige det her væk. Kan vi ikke? Vi har jo papir nede under, jo. Så rykker vi lige det her væk her. Det er jo heller ikke sikkert, at jeg kommer til at bruge alt det her, jo. Slet ikke. Og det her, det er et nyt sæt, jeg også lige har købt hos Vintage Hobby Verden. Og jeg kan simpelthen ikke leve på uden det. Det er det til at samle dims op med, de der små dutter. Og den her har jeg tænkt mig at vise, hvordan jeg vil bruge den her. Og så er der sådan en her med en krog på.
det er til silhuette, men jeg bruger det til noget andet. Der var også en anden en med, men den bruger jeg ikke. Det er sådan noget ligesom knivagtigt noget. Nå. Hvis vi lige gør sådan her. Der er kønnet her. Måske den anden vej fra først. Så kan man jo rive den af med det samme. Så. Ja. Kan vi lige noget vand ned på den her. Hej, og velkommen til. Malene skriver, yep, jeg er ved at afprøve nogle af de ting, jeg købte i England. Okay, det lyder da hyggeligt. Det er altid ret, når nogen, der sidder og scrapper med, når det er, man sidder i gang her. Selvom mange gange, når jeg sidder for eksempel og ser en YouTube-film, så sidder jeg enten og spiser, eller et eller andet. Nogle gange får jeg også i søvn. Det er fordi, jeg har fundet en. Hun har simpelthen bare så behagelig en stemme, så det er helt vildt. Og det falder jeg altså bare i søvn til. Det er lidt synd, fordi jeg vil rigtig gerne se hendes film. Hvis vi nu går udenom dem der, og så går... Nej, vi går lige den her vej først. Og ser... Og nu har jeg slet ikke lavet det her på forhånd, skal jeg lige sige. Jeg har kun fundet tingene frem. Så det hele, det er ganske nyt for mig. Jeg havde jo sagt, at jeg ville ikke øve mig overhovedet på det der shabby chic. På grund af, at... Det er godt at se, når det er, man gør det på start af. Og så skal I så se et trick, jeg lige har lært. Der sidder jo altid alle de der ekstra på her. Jeg lærer den her væk. Hvad gør jeg nu af min tape? En lille sød tape, der var der. Så tager man for eksempel noget washi tape. Ja, undskyld, der lige min grimme negle her. Og Jette skriver, jeg er også. Nej, jeg sidder også og er i gang med et kort. Nej, hvor hyggeligt. God aften, Lisbeth, og tillykke. Du har simpelthen vundet. Man skulle kunne gøre sådan her. Rive op. Se, der var den. Så river den det automatisk af. Var det ikke smart? Der kom lige en knaller. Men det er I nok slet ikke i tvivl om her. Og så kan man bare gemme det her, hvis man vil det, og så proppe noget stempel på, eller man kan smide det ud i skraldespanden. Nå, jeg tænker lidt, at jeg vil have det herovre. Så jeg godt lige have det der af. Solvej skriver... Det kender jeg godt, Pia. Jeg falder også ofte i søvn, til trods for, at jeg rigtig gerne vil se det. Ja, det er noget værre noget med os. Og mit er jo ikke på grund af alderen, jo vel. Jeg var så ung. 29 hver eneste år, det gad man sgu godt, hva'? Ja, du må se i starten af filmen, Lisbeth. Der er din præmie. Jeg har lagt den væk. Men det er sådan en rejsefaglade noget, du kan tage med på tur. Og det er bare lidt sjovt, når nu du selv laver... selv laver sådan nogle fede farver. Men det er altid rart at have nogle ekstra farver med på tur. Nå, vi skal lige have lige med det her på her. Så jeg tror, vi skal tage
Hvis vi lige tager, skal vi lige se her. Den her body gel, tror jeg lige, jeg tager. Jeg gør den garanteret helt udtørret. Der er i hvert fald ikke meget galt. Der er ikke meget tilbage i den her. Nå ja, jeg har også fundet nogle andre, hvad hedder det, blonder og blomster også frem. Det ligger herovre ved siden af. Giv mig lige den her. Kan vi se, om vi lige kan putte den her på her. Jamen, vi putter gesso på. Jeg vil have den lige ud over kanten. Sådan der. Det er bare så flot, når man gør sådan her, fordi det blender fuldstændig ud. Jeg er helt pjatte med det. Og der er masser her på. Og i dag har jeg simpelthen lagt et hvidt karton, eller hvidt papir her, for at beskytte jeres øjne med den der dumme lampe der, der lyser lige ned i. Sådan der. Man kunne også godt have brugt det der Mod Podge. Og det er også rigtig godt. Jeg synes bare, at det lugter så for forfærdeligt. Det er helt vildt. Og det her, det lugter ikke. Det prøver jeg lige sådan rundt her. Bare lige for at få samme over det hele her. Sådan der. Sådan. Så lægger vi lige den væk. Og Lisbeth skriver, at man kan aldrig få for mange farver. Har fået nye pigmenter hjem i dag til at lave lidt flere farver. Hvor er det spændende! Jeg skal også snart i gang med dine farver, som jeg har fået. Og jeg glæder mig sådan til at prøve dem. Men det er ikke engang løb, man kan aldrig få for mange farver. Sådan der. Jeg lige have det her af her bagpå. Sådan der. Så nu lader jeg bare lige kanten af her. Og det gør ikke noget, at noget af det falder lidt mere af og sådan. Skal jeg tykke med det. Men det er bare nuller det. Nuller, nuller, nuller. Sådan der. Så kan det lige få lov til at lige at lægge der i 2 sekunder og tørre. Så skal jeg lige hurtigt have hentet noget papir. Øjeblik. Jeg har det her madpakkepapir. Jeg skal lige passe på min hund. Hun ligger lige nede ved siden af min stol her. Lucy. Det her madpakkepapir, det kan bruges til rigtig mange ting. Det kan også bruges til, når det er, at man skal have proppet gesso på sin ting her. Vi skal da lige have den her på også. Det er ikke kun til, når det er, at vi skal lave lettering, men også til mixmedia. Og det er jo det, jeg synes, der er lidt sjovt, fordi når I siger Chabby Chic tag, så tænker jeg jo straks mixmedia også samtidig.
Fordi jeg ved ikke, hvordan man skal gøre det uden mixmedier. Jeg tror, jeg sætter den her op. Måske den anden vej. Vi sætter den anden vej. Prøv den lige lidt på her igen. Sådan der. Det gør ikke noget, der er lidt herinde af. Hvad, vi så skulle proppe noget derinde af, måske? Jeg ved ikke med jer, forbinder I også Shabby Chic med mixmedia, eller tænker I noget andet? Sådan der. Kan I se, om jeg kan tage det her af? Det kan jeg sgu ikke. Undskyld, at jeg banner sådan. Nå, væk med den her. Mette skriver, nu ved jeg, hvad jeg kan bruge min mini-dejskraber til dekoupage. Ja, det er nemlig rigtigt, Mette. Man kan bruge dem til dekoupage. Du kan bruge dem til at male, men du kan lave dem til hvad som helst. De er så effektive. Det er det godt nok bare Novus, men det er jo lige meget. Og hej Helle, velkommen til. Man kan også bruge limstift. Så kan man flytte lidt rundt på det. Det kan man også godt, ja. Men det turde jeg ikke med serviet. Det er sådan en meget, meget tynd serviet. Jeg har købt på eBay for 100 år og en madpakke siden. Jeg prøver at vise det igen, hvis jeg kan finde den her. Den her. Jeg kan sende en side til dig, Helle. Så du også kan prøve den. Nå, så skal vi lige have nu lavet den her dims af her. Sådan der. Og Malene skriver, hehe, jeg tænker på Jyttes flotte ting med Shabby Chic, hehe. Jamen, jeg har også nogle Jyttes ting med. Så her. Hun var bare så yndig, og jeg har også en blå pige. Jeg skal lige se, om jeg kan finde hende. Hun er lige der. Det er også fra Jytte. Den her havde Jytte klippet, og den her har jeg selv lige klippet i dag. Og så er der lidt for... Jamen, der er lidt for alle. Ja, alle sammen, som der har sendt noget til mig. Der er lidt for det hele. Det synes jeg er godt. Nå. Vi skal lige have noget gesso på her. Så det jeg gør, det er, at jeg tager lige en mindre stykke her. Det er lidt andet herop. Og så tager vi bare lige den her. Så tager vi lige den her. Kom nu. Kom nu. Og bare lige gør sådan her. Bare lige sådan lidt tilfældigt her og der og sådan. Sådan er. Jeg skal se, om jeg kan finde ud af at gøre det. Ligesom alle de andre gør det. Klikker man det på. Det er spørgsmål struktur. Det kan godt være, at jeg skulle have proppet... Nej, så kan jeg proppe den klare gesso på til sidst. Det er ikke smart. Jeg synes, det er så smart og genialt. Så er det ikke bare sådan noget, der ligger bare... Ja, så bliver det sådan noget tilfældigt. Det er så fedt. Det er i øvrigt hende, der hedder... Arty Maze. ArtyMaze. Det er hende, jeg har stjålet idéen fra her. Okay, det blev lige lidt for meget her. Så godt, man ikke kan fjerne det igen. Jeg må lige have en tår med kaffe her. Ja, skål i kaffe. Men ja, det er super smart det her. Og så er man sikker på, at man får struktur i det hele her. Sådan der. Lad os lige se, om vi kan få lidt her også. Det kunne vi. Det er lidt for meget, at I kan se deroppe. Jeg prøver lige at se, om jeg kan rykke den lidt op.
Jeg beklager lige, hvis der ikke lige bliver rundt os igen. Nå, jeg tager lige og finder min varmepistol. Og lige tørre det her. Nu er det jo meget, I kan se på noget. Typisk det her. Vi prøver her. Og så må det bære alle præster. Nå, det kom tilbage på sådan, som det sad lige før. Så. Og så tager vi lige den, min clear gæsser. Og så tager vi bare lige den her af. Nå, den rykker, så det var da godt. Kan jeg sætte stolen ordentligt igen her. Og jeg fjerner selvfølgelig lige det hvide gesso herfra. Det er måske bedre med bagepapir, tænker jeg. Fordi her der bliver det smattet hurtigt igennem, kan jeg mærke. Men ja, det må jo komme an på en prøve. Jeg tager lige noget clear gesso. Prøver vi lige lidt rundt her. Sådan der. Og det tager jeg bare ud over det hele her. Nu skal vi lige have beskyttet det hele her. Og den her, det er så selvfølgelig en transparent, og det hedder en clear. Men jeg mener, at den tørrer sådan lidt mat i det. Nu bliver jeg sgu i tvivl. Nu kan jeg sgu ikke huske det. Et par farbøller. Det er sjovt. Heidi bor næsten lige ved siden af mig. Og hun siger, at hun kan sagtens høre det igennem mig her. Men hun kan slet ikke høre det over ved sig selv. Og der selvom hun bor lige en spytklat herfra. Det synes jeg godt nok er imponerende. Sådan der. Det tørrer vi også lige her. Sådan. Og den sætter vi lige væk. Og så tørrer vi lige igen. Mette skriver, måske man kan bruge staniol. Det tror jeg også godt, man kan. Det giver jo også nogle fede effekter. Jeg har jo prøvet med de der husholdningsfilm der. Det var meget sjovt. Og jeg har prøvet med de der bubble plast der. Vi ser om det bliver bedre, hvis der man lige tørrer den her også. Der kan man jo altid bruge det på noget andet. Tænk på om det giver det mere noget stabilitet, hvis der man har den tør. Man kan også bruge en plastiklomme. Den har jeg også prøvet. Eller man kan selvfølgelig proppe noget gesso på et bord, altså et glas halløj, og så proppe noget vand på, og så dyppe den ned i. Det kan man også godt gøre. Hej Hanne, og velkommen til.
troede jeg altså ikke, at du kom på i dag. Sådan der. Jeg har set, den er sådan mat i det. Og der, hvor jeg ikke har fået ramt på det der til at lime med der, det er lidt blankt. Men det gør ikke noget. Det gør ikke spor. Sådan sådan her. Den har fået nogle sjove strukturer rundt omkring her. Og så skal vi have fundet ud af på en eller anden måde at sætte den her. Jeg vil ikke have den dækker det hele, så jeg tænker, at vi skal måske have noget af det fra. Om det skal så være den ene vej fra, eller den anden vej fra her. Her er nemlig lidt blot i, så det ville være sødt, hvis det var, man skulle dække det til. Men på den anden side, der skal ikke være noget blot her. Oh, der er godt nok vådt hernede under. Kan vi lige få fjernet det her? Jeg tør lige her også. Vi skal helst gerne have en tør plade her. Sådan der. Og så er det smart af hele, så kan jeg jo bruge det her bagefter. I en, hvad hedder det? Junk journal. Nå. Lad os så lige se her. Jeg tror, vi cutter den ned her. Eller river ned. Og så har den cirka sådan her. Vi prøver lige. Fordi så ondulerer vi lige alle kanterne her. Fordi så tænker jeg, så kan vi lige godt sværte dem med det samme, når nu vi er i gang. Jeg får nok alle de der guldkanter af, men det gør ikke noget. Så kan jeg bruge dem til mine mini journals eller miniature ting der, som jeg laver engang med dem. Det skynder mig hurtigt at lægge over til en miniatyrkasse. Og det her kan jeg jo gemme til en anden god gang. Den er næsten samme farve. Så hvad, vi skal have den vendt om sådan her. Ja, det ser godt ud, det der. Og så er det så, at vi skal have fat i vores farvepanel her. For at finde ud af, hvad for noget kan vi godt tænke os at få ude i kanterne. Og jeg synes, den deroppe, den matcher meget godt. Victorian Velvet. Og så selvfølgelig Vintage Photo. Men jeg skal prøve at holde mig væk fra Vintage Photo. Så jeg kun har Shabby Chic udgaven. Jeg skal nok prøve. Det skal komme mit bedste. Jeg tror, jeg tager Victorian Velvet. Til at starte med. Jeg kan bare lige finde ud af det. Ja, jeg fandt lige ud af det her smarte med at stable dem. Det var Heidi. Vi sad og lavede noget sammen, og så havde hun den samlet, og så gjorde hun bare sådan der. Og så sværte hun ned på. Det synes jeg var genialt. Det her, den tanke har jeg aldrig haft, at man kunne, hvad hedder det, stable dem. Så det gør jeg. Vi starter lige med at sværte hende her. Ja, så det passer meget godt. Med den farve der. Nu håber jeg, at Jytte kan godtage det, jeg laver. Det var hende, der har lavet opslaget, kunne jeg se. Men I var meget enige om, at det var det, jeg skulle lave. Og det er bare sjovt, fordi jeg er slet ikke til alt det her pussy-nusse-nusse noget. Men man skal udfordre sig selv en gang imellem. Jeg kan da lige kigge med her. Oh, Hanne skriver. Undskyld, jeg kommer for sent. Var i byen at spise. Helt herovre ved Vesterhavet. Jamen. Så er du lang vej fra jo. Eller hjemmefra. Så er det. Jeg håber, du fik noget dejligt at spise.
Jeg ved ikke, om Jytte kigger med. Egentlig. Det kan jeg ikke selv se. Kan det? Kan jeg se, hvem der kigger med? To andre. Jo, Jytte kigger med. Og så tager vi selvfølgelig også lige vores tag her. Men der har jeg også tænkt mig lige at lave noget sjov og ballade med det her. Inden vi begynder at klistre på. Vi skal jo gerne have en god baggrund, jo. Men det er altid godt, at man lige lægger tingene hen til. Og siger til sig selv, er det det her, jeg gerne vil? Eller skal jeg lave om på et eller andet? Eller er der noget, vi skal prøve eller noget? Ikke? Så er også lige bagsiden her. Selvom jeg ikke har fået noget skrivefald til det endnu. Men skip it. Det er også noget meget allerede. Vi har fundet en venner, og vi er godt i gang her. Og ja. Og så synes jeg lige, vi skal skåle i vores kaffe. Så skål i kaffen. Det var altså meget godt, jeg ikke skulle filme i går. Fordi at min mand, han havde sat de her kopper op her i vores skab selvfølgelig. Og så havde jeg ikke set, at den her plastikgummirem, der sidder her, den var røget af en af mine kopper. Så da jeg tog en tår, den var brandvarm, så røg det hele vejen ned af munden og halsen og ned af mit brystkast. Åh, hvor gjorde den eller daller. Så det skal man altså lige huske at holde øje med, om de falder af eller ej. Jeg kan lige lægge den der væk der. Sådan der. Så har vi dem her. Det ser godt ud. Så synes jeg lige, vi skal have noget farve ind her. Vi smider lige den der ud. Så jeg tænker, vi tager en vandpensel. Vi tager den her. Se, om vi kan gøre det. Nej, ved du hvad, Mika? Vi skal bare tage vandet fra den her. Og lige gøre sådan der. Og så tager man den her. Se, så får man det helt selvfølgelig der, hvor man tager det. Er det ikke fedt? Og der skal faktisk ikke ret meget til. Skal vi se, der er også noget lilla i. Så jeg synes også lige, vi skal have noget lilla. Kan vi bruge en vodsevæt her også til det. Og hvad passer bedst til hendes hat? Det må være den her Dusty Concord. Så bruger vi lige den. Det er godt at bruge den her. Så kan man altid lige sammenligne det hele her. Det var ikke den der, det var der. Vi hænger lige den her op igen. Og vi gør akkurat det samme. Nå, den skal jeg bruge. Julie skriver, ser da fint ud. Og det var godt. Det kan godt accepteres som shabby chic. Chic, chak, chic. Den her teknik har jeg også set med hende der Artie Mace, men hun gør det så bare med noget med noget akryl, eller gesso, eller et eller andet, og så noget farve i. Men det synes jeg ikke, jeg vil have her. Så, ja. Og så kan man altid tage det op igen, hvis man lige tænker, åh nej,
Så kan man lige gøre sådan der. Gør vi sådan der. Så. Ikke mere lille til mig. Og Hanne skriver, yep, nachos med det hele, plus soft ice. Jeg er ikke vild med kød. Okay. Ja, men nachos, det er også dejligt. Og Jytte skriver, det gør jeg. Det var godt. Tak, Jytte. Nå, skal vi lige tøje den her engang? Det er det, man også skal huske, men når man bruger ink. Man skal huske lige at tørre tingene, så det ikke bliver mixet sammen hele tiden. Det vil jo være lidt ærgerligt. Sådan der. Yes. Så kunne jeg lige se, at jeg fik fjernet noget af kanten herude. Det går jo ikke. Så hov. Okay, det fik lige meget. Vi gør det sådan her igen. Sådan der. Yes, lad os se, hvad vi så kan finde på her. Vi har dem her. Vi skal have sat sammen her. Så skal vi have noget blonde indenunder. Jeg tænker måske, vi skal have den her herude. Men så skulle den jo næsten farves. Skal ikke. Nej, lad os lige prøve en blonde i stedet for. Jeg tænker, vi kan tage nogle af de her hjerte her. Ja, prøv at se her. Nej, der tager vi lige en saks. Skal vi se, om jeg kan klippe nogenlunde lige. Please, lad det være nogenlunde lige. Og det var da sådan rimelig pæn lige, synes jeg da. Altså man skal nok ikke måle millimeter og centimeter og sådan noget. Fordi så tænker jeg, så kan vi lige sætte sådan tre hernede. Her. Og så også lige tre her. Bare lige sådan, så det kan gå lidt igen. Vi går igen. Og bare se, så laver vi en bunke her, hvor der er med noget rester på. Lægger vi det her ud. Nå, så har vi noget af det her fra Helle af. Jeg tror, hun selv har farvelagt den her. Og den vil være fin indenunder her, tror jeg. Og vi skal lige have taget... Jeg prøver lige at se, om jeg kan klippe den lidt mere sådan tæt ind til. Sådan der. Det er så meget godt. Det prøver jeg lige også med de andre her. Sådan der. Og jo den her derovre. Hvis det nu er, at man føler, at hov, nu er der kommet lidt for meget af det hele på, så gør man bare det. At man tager sin den her, dypper den ned i gæssoen og kører rundt, hvor det er, man gerne vil have det væk. Fordi så bliver det blendet fuldstændig sammen. Og det er jo meget godt. Jeg tænker måske, vi skal have noget af det her. Her. Ikke herovre, men nu kigger vi lige herovre på den her side her. Og så den her hernede. Her. Det har jeg op måske. Sådan der og den der der. Yes. Vi klipper lidt det der af. Og nu skal jeg lige se her. Passer det så? Ja. Vi klipper i her. Og så klipper vi lidt ind. Sådan der. Jeg tror altså, jeg skal have fat i den store saks her. Og den er ikke lige her. Den er herovre.
familie. Ja, det bliver rigtig godt det her. Det tror jeg. Så i stedet for at lægge en masse lag ind under hinanden, så kan man altså lige klippe et lille stykke af. Og så her. Det bliver super godt lige der. Så den klister lige på den her med det samme. Det kan man lige så gøre. Og i den anden, der bruger jeg den her. Nu har jeg købt den rigtige Fabri-Tac. Og jeg skal lige skynde mig at sige, at det er en dyr fornøjelse. Jeg havde ikke opdaget, at portoen var 147 kr. Før jeg havde betalt. Så det er nogle dyre lim, jeg har købt. Jeg købte 5 styk. Men de er altså gode. Det er de. De stinker og alt muligt, men de er super, super gode. Sådan der. Trækker vi lige lidt ned i det her. Sådan der. Kanterne kan man altid lige tage bagefter. Så lige så sidder det sådan her. Lidt længere ind her. Og det er da fint. Så. Se løjer. Ja, jamen, jeg kan stadig godt se det. Jo, kan det være, at vi lige skulle lade den her tørre en gang. Sådan der. Og så tænker jeg måske, det er bag hende her også. Nej. Ikke den der. Heller ikke den der. Noget lille måske. Lad os lige prøve en gang. Det går vi bare over her. Og så klipper den lige halvvejs. Og den her, den er for eBay engang. For 100 år en sommer siden. Det var lige der, hvor jeg startede med at lave kort. Så det er jo så snart 2 år siden. Måske her. Jeg kan ikke rigtig finde ud af det. Nej, det kan næsten også være noget af det der lyserøde der. Vi tager det ikke med det lyserøde. Her må det er, vi har klippet i forvejen. Jeg tror, vi klipper ind her. Og så er det jo bare at proppe på og proppe på. Nå, lad os se. Vi skal lige have sværte kanterne her. Og nu gør vi det sådan, så de kommer lidt mere indad. Det vil sige, at vi kører en mere sådan en flad henover sådan her, i stedet for at gøre den sådan her. Men mere flat hand over her. Fordi vi skulle gerne have trukket noget af farven med ind på papiret. Så det ikke bliver meget det der wow-hvide noget. Og bagefter så kan man køre den her meget hårde kant, så man får den der mørke farve. Kan I se det? Jeg prøver lige at vise jer. Den her. Det er næsten ligesom at køre den helt flat henover. Og så vender man den her vej og kører på kanten. Kan I se en forskel? Den sætter vi derop. Det klister vi lige på med det samme. Nej, det gør vi ikke. Fordi vi skal lige have noget mere på. Lad mig så se, hvor har vi alt vores harpen. Godt, har vi herovre.
Nu rykker jeg lige den her herop. Man kan godt se på klokken, at vi når ikke at lave den blå også. Så måske vi kunne lave en konkurrence, som man kan vinde sættet der. Det må vi lige kigge på. Nå, vi skal have den her ud af, tror jeg. Vi skal næsten have... Nej, vent lidt. Vi kan jo tage... Vi har den her billedramme her. Nu kan vi klippe lidt af, og så... Ja, det gør vi. Vi klipper lige den her af. Lige så kan vi altså gemme den indenunder her også. Okay, så får vi lidt mere af det der guld. Halløj. Det var lige smart. Vi klipper lige en tand mere af. Og det lægger vi lige på her. Ups. Ja. Jeg lige se her. Det passer med, at vi limer den på hende her. Der. Så vi vender den lige om her. Og så tager vi ikke den her. Jo, det kan vi godt. Lad os bare fortsætte her med det her. Jeg kan lige passe på her. Vi løfter de op. Trykker her. Sådan der. Og nu prøver jeg ikke lige med enderne her, fordi så kan jeg altid putte noget noget blonde indunder, og så tager jeg kun de her op i kanten, hvis den anden skider. Kom så. Så jeg også stadig har en lille kant nede på neden her, så jeg kan proppe noget indunder. Se. Så er det fuldstændig åbent her, og her også. Der. Sådan der. Og den her har så en beskyttelse på, og der er så noget klister på den her. Og så kan vi nemlig se det her igennem her. Lad os se, om vi kan putte... Ej, den bliver godt nok meget lys. Lyserød. Man kan selvfølgelig også bare klippe noget her. Nej, den bruger vi ikke. Den her tror jeg, vi bruger. Eller... Dem her. Nej, heller ikke. Vi må se endnu mere her. Hvad har vi her? Så det er meget godt, at man lige tager lidt forskelligt frem. Så man er forberedt her. Måske noget det her. Ja, den her kunne jeg godt forestille mig lige herinde under. Hvor bliver den ved med at bukke op der? Det er lige min mand, der skrev. Eller så skulle det være den her måske. Den er lidt bedre. Fordi så har vi noget pon der, og så kan vi bruge noget her. Her måske. Nej, hernede. Kom nu. Hernede. Kan vi lige farve den. Og så kan vi putte den her ind under her. Uden at tage for meget. Nej, det kan man ikke. Under her så. Heller ikke. Jeg lægger lige den der væk. Sådan der. Jeg tror lige, jeg propper den der på. Åh nej.
det er dem der, der er mega besværlige at pille af. Jeg kommer her. Og en pincet. Og så var det omkring her, tror jeg. Lad os lige prøve at proppe dem her på. Bare lige sådan. Ja, det var sikkert her. Så tager vi lige. Smider den her ud. Og så tager vi lige min. Den her. Min bonefolder. Og lige sørger for at. At limen sidder ordentligt fast i. Og det er jo rigtig fedt, at den så også er transparent. Så man kan jo se baggrunden stadigvæk. Sådan der. Og så tænker jeg, vi også skal proppe en sommerfugl på her. Lad os lige proppe det her på igen. Og. Op med dig. Sådan der. Så kan den godt komme derned og ligge. Jeg skal lige have lukket den her ned fra min mand her. Men der skal jeg ikke se noget som helst. Sådan der. Vi skal lige have proppet den der. Den er godt nok meget stor. Lad os se, om vi kan få den her indenunder i stedet for. Nej, det er meget dominerende. Det skal den ikke være. Her er den der. Skal den næsten være den her så? Nej. Nej. Jeg kan godt lide den her. Den skal på. Men så tror jeg, at vi lægger den på et hvidt karton. Den der derop, og den der der. Sådan der. Hov. Den sidder fast. Skulle vi så også. Vi putter to på. Bare lige for at tjekke. Så kan vi lige dem her væk her. Det tager alt for meget plads. Og det kan godt være, at jeg også lige skal bruge dem der. Og den der. Resten her skal vi jo flække på. Jeg skal også kigge her i jo. Jeg tænker på et par knapper her. Der er sådan nogle søde knapper. Det er lige den der. Den her. Hov. Den her. Den passer bedre. Og en lille en måske. Og den her tænker jeg, at vi lige skal prøve noget sjovt med. Den her har nemlig kanter på begge sider. Jeg tror, den er pænest her. Så tager vi og klipper noget af den. Så klipper vi af, sådan, så det matcher hinanden her. Der er en blomst der, og der er en blomst der. Så nu er den her. Den kan vi lige så godt lige lave med det samme. Og nu er vi i gang med den der klips der. Så kan den også lige ligge og tørre lidt. Så tager vi så den her. Jeg kører den lige først ind igennem her, fordi jeg skal have den. Og nu skal jeg gøre det på den anden side. Den her side her. Jeg skal ind og have fat på den her side hernede. Så slipper man bare ind. Bøt. Og så om på den rigtige side her. Sådan der. Sådan.
Og skal den bare vende den her vej. Så skal vi så lige have proppet lidt lim på. Der putter jeg kun heroppe, hvor det er, at den der sidder. Klipsen sidder. Bare lige her. Sådan der. Og så vipper vi lige den her ned. Sådan der. Og så kan vi lige finde en lille blomst. Jeg lægger den lige fremme her imens. Jeg skal lige have den her ned. Sådan der. Mine fingre de bare virkelig står sammen her. Nå, det er ligesom, at jeg kan finde en lille blomst der. Det kan jo godt være sådan en lidt neutral en her, tænker jeg. Bare ikke en af de blå, selvfølgelig. Men sådan en her, og så farver jeg måske lige kanterne. Og det er fra Prima. Sådan her. Det er den, jeg har brugt masser af gange. Nu skal jeg lige finde et nummer. Der. Nummer 63, 66, 30. Og så tager vi bare lige ud i kanterne her. Det har nok bare været nemmest, hvis det var, man lige havde taget den der til fingeren. Den der dut. Og det gør sådan der. Sådan der. Så har vi en fin. Jeg kan godt bare tænke mig at få den her ud. Den er brun. Prøver vi en perle i stedet for. Hvis vi kan. Det kan vi godt. Og nu har jeg to slags, men jeg tager den hvide perle her. Og så er det så, man skal bruge den der dut der. Den her. Fordi der sidder sådan en... Ho, ho, ho. Nej. Min telefon her gør helt ballade nu. Der var sgu mit kamera. Ho. Der faldt ned. Jeg skal lige se, om jeg kan få den limet på her. Jeg lægger lige hurtigt telefonen ned her. Bare sådan, så I ikke bliver helt rundt forvirret. Må jeg se, om jeg kan proppe noget lim på den. Så den kan sidde ordentligt fast. Jeg beklager. Må vi se, om det der Fabri-Tac kan bruges til det her. Nå. Ja, godt, det var en dut. Ja. Nå. Kan vi se? Se, der står lidt kort herovre, og min pytknap. Se om den kan holde. Det kan den sgu nok ikke endnu. Hvor er det irriterende sådan noget her. Jeg håber, den kan holde nu. Lige se, om den er der nu. Lad os håbe. Nej. Vi prøver lige her.
vil jeg håbe, at den sidder fast. Nå, den sidder nogenlunde nu. Hvor irriterende. Jeg beklager rigtig, rigtig meget. Det var selvfølgelig ikke meningen. Men jeg ser, om det godt kan lykkes nu. Jeg har prøvet at proppe noget af det her lim på her. Så det er jo spændende at se, om det kan holde. Så skal vi lige... der er lige den her, jeg lige skulle prøve. Hov. De sidder fast, de to. Sådan der. Jeg skal kun bruge den ene. Se. Hvor smart. Nu er det smart. Og så tænker jeg, at vi skal have den på her. Så lidt mere lim her. Man kunne selvfølgelig også finde den anden vej. Men det gider vi ikke. Vi sætter den der. Sådan. Og det er det der blonde for Heidi. Så klipper vi den bare lige sådan, så den passer. Sådan der. Og det her kan vi selvfølgelig gemme. Og nu skal jeg lige have styr på noget af alt det her igen. Sådan der. Ho ho. Jeg var ikke færdig her. Der er også den her lyserød en her. Den er bare sølv, det gider ikke. Nej, det gider ikke. Så har vi den her. Nej, heller ikke. Væk med den. Så tager vi her. Fordi jeg tænker, jeg har sådan et lille, der skal forestille et spejl. Og sådan en kam her. Jeg tænker at proppe en ring i dem her. Og så lade det køre ned her. I et eller andet krimskrams. Nå. Kan vi se, om vi kan finde pakningen til den her? Det kan jeg ikke. Så ligger jeg på det her. Sådan der. Og her var der også noget. Den kan måske også komme med ned i. Hæng lidt længere ned. Vi kan måske få et par diamanter på. Den venter vi lige med, og det kan vi også lige med den der. Så lægger vi dem op. Den her kan lige ligge og tørre lidt. Jeg putter den her ned i her. Mette skriver, helt ok, det er jo live. Ja, det er det jo. meget live. Og som egentlig, så skal der altid ske et eller andet, når jeg laver noget. Det må bare ikke lykkes mig. Vel? Og sådan er det jo bare. Det må vi se i øjnene. Desværre. Han skriver, at det er mest øv for dig med alt dit arbejde. Ja, det går sgu nok alt sammen alligevel. Nå, lad os så lige få et overblik her. Efter den her episode her. Jeg prøver lige at rydde lidt væk. Den her skal jeg lige bruge. Jeg prøver lige at se, om jeg lige kan få orden på nogle af de ting her. Dem her gider jeg heller ikke. Jeg putter også lige ind i her. Sådan der. Og jeg kunne også godt lige at proppe et fuglebur ind i her. Ja, det ville da ikke være tosset. Lad os da gøre det. Og dem her skal vi så lige have en kæde på. Og så tænker jeg på, vi havde jo de der små rester der. Det kan vi jo sætte ned under her. Eller ude i siden. Ja, lad os gøre det. Vi limer lige det på. Kan se. Det er den side der. Så det er her, det skal sidde. Der. Vi se. Ja, det er fint. Så har vi også lidt den anden her op. Så det er så på den der side.
Sådan der. Oh. Læg dig på. Og lige lidt ud her. Det behøver ikke at være ens jo. Sådan der. Jeg tror bare, jeg propper dem her på med det samme. Jeg tror ikke, der skal mere på til det her. Sådan der. Prøv lige den her herop. Lige her. Sådan der. Og så tager vi lige den anden her. Så skal vi vende den her vej. Sådan. Hanne skriver, for oven over alting stråler moder jord. Nej, moder sol. Det er nemlig rigtigt, Hanne. Og jeg prøver da også på at være positiv hver eneste dag. Sig, det går nok alt sammen. Så. Det gør faktisk ikke noget, det er brunt, fordi vi har også lidt sådan i brun nuance heroppe, synes jeg. Jeg ved ikke lige helt med den der. Den blev jeg ikke lige helt tilfreds med. Men jeg tænker, at vi kan gøre noget andet. Vi kan sætte den her knap herop. Kan man sætte den her om bagpå så? Bare for den får en. Ah, en på hver sin side. Yes, ved du hvad, det gør vi. Ja, en på hver sin side. Ups. Det er nogle små nips ting det her. Sådan der. Og så putter vi den der på. Lægger vi den lige nogenlunde lige her. Ah, come on. Du skal ikke drille mig. Ikke drille. Sådan der. Nu putter vi lige noget lim her. Sådan der. Og putter vi knappen på her. Og knapperne her, det kan jeg faktisk ikke huske, hvor de stammer fra. Jeg har et glas fyldt op med alle mulige farver. Se, det kunne vi godt gøre. Så kan vi sætte den her op, når den er engang tør. Det kan vi lige der. Men det ved jeg ikke lige helt med. Ja. Nå, lad mig se. Vi skulle lige have dem herovre på. Imens det andet, det ligger tørre der. Og Jytte skriver, ellers er der jo pytknappen. Håber, du kan lide udfordringen. Du kan tro, jeg godt kan lide den her udfordring. Jeg synes, det er så hyggeligt. Men man skal jo passe på, at det ikke alt sammen bliver sådan noget beskidt noget. Altså, mine fingre er jo beskidte jo allerede. Nå, skal vi lige se, om vi kan putte dem her på her. Men det kan vi lige herop. Men jeg er rigtig glad for udfordringen faktisk, Jytte. Jeg havde ikke selv kommet med ideen, vil jeg sige. Hvis ikke det var, fordi du har skrevet det. Så tak for det. Sådan der. Så har vi også den anden på. Hvis man er i tvivl om de her de begynder at krølle sammen eller noget, så kan man altid lige tage det ene hjørne, og så sætte den over på papiret med det samme sådan her. Skal de se. Sådan der. Det er nogenlunde sådan der. Så kan man gøre sådan her. Og så næsten trække den af sådan her. Sådan kan man også gøre det. Sådan. Og så må jeg skynde mig hurtigt at smide dem her ud. For ellers falder de på gulvet, og så tager hundene dem.
Og det er ikke så godt i deres små mauser. Nå, så skal jeg lige have den lille saks her. Sådan der. Ja, det der væk. Nej, det gør, at vi lige skulle kigge på det der. Vi skal også snart have sat det der på. Men jeg tænker, at vi skal lige have noget hvidt blonde på også. Det er meget lyserødt og lillet, det her. Sådan der. Jeg var nemlig lidt i tvivl om dem her, om de ville kunne gå an. Men det kunne de sagtens. Så det var dejligt. Og hvorfor jeg putter dem på karton først, det er simpelthen fordi, ellers så kan jeg ikke have dem hernede i det her hjørne, som jeg gerne vil have det. Der kommer de til at strille lidt ud over nemlig. Ja. Se, så tænker jeg nemlig, at den skal sidde lige her. Og den anden heroppe et eller andet sted. Jeg har klippet lidt højere op. Det må jeg så også lidt gøre her. Jeg har lige fået en lille fold her, så er det bare med at få det trukket godt ud. Eller klæder det godt ud, ved det jo. Men det er da meget sjovt at lave sådan en udfordring her en gang imellem. Så får jeg jo også rykket nogle af mine kranser jo. Sådan der. Og Jytte skriver så lidt. Jeg er selv vild med Shabby Chic. Ja. Det har jeg godt bemærket, at du er vild med. Prøv at næsten gemme den der, det ville være sådan. Kan vi få den der. Vi skal lige have sværtet det her også. Og bare se, jeg holder mig stadig for min vintage foto. Jeg er lidt god, sådan her. Men den står fremme og står klar. Og alle mine stempler har jeg også bare gjort klar og lægger de her over ved siden af. Dem har jeg heller ikke brugt. Jeg tænkte, jeg skulle prøve noget nyt. Det er da meget godt gået. Så. Sådan der. Nemlig, kunne det være, at vi også lige kunne prøve at sværte bare en af dem her og lige se, om de kunne sidde der. Og de bliver faktisk rigtig flotte med den der kant på. Prøv at se her. De er altså rigtig, rigtig flotte. Det kan måske se sig over på en eller anden måde. En til måske. Nu sværer det er den i hvert fald. Så kan jeg altid bruge den, eller jeg kan lade være. Der er lille Lucy. Har lille skabby. Jo. Vi sætter den der dernede, bare lige for sjov. Ikke at de skal sidde der nødvendigvis, men ja.
Når vi har sat den der, vi lægger den der væk. Og vi lægger... Jeg ved ikke rigtig. Vi lægger også den her væk. Vi bruger den her. Her på. Nå. Nu skal vi bare se her. Jeg har fået den lidt frem. Hov. Du går ned i hovedet på min hund. Hun skal så hos. Hun skal ja. Der var lige noget blonde ned i hovedet på ham. Nå. Vi rykker lige det her væk her, så vi lige får noget overblik igen. Den her skal i hvert fald sidde der, så den vil jeg gerne have lige med på med det samme. Den limer jeg på. Det her. Det vil sige, det der hjørne skal ikke limes på. Den her lidt opad. Bare fordi vi kan. Den her synes jeg også bare skulle være der. Så den sætter jeg også lige der. Og det gør ikke noget, at den er den her brune farve her. Og igen, så kan man altså lige highlight den lidt. Med noget hvid gesso, hvis man har lyst til det. Og highlightet, det vil sige, at man gør noget lidt mere synligt. Plus minus. Nå, den kommer til at sidde der i hvert fald. Se, og så kommer der noget lim frem derinde, og det kan jeg ikke lide, så vi skal lige have fat i en pincet her. Nej, hvor er det, vi bruger den anden? Prøv den her. Prøv at trække det op, og skub det ind over. Sådan der. Sådan der. Det skal gå sådan lidt chipper, de ellers når det er tørre, og så ligger der de der meget klare klatter, og det bryder man ikke om. Så jeg prøver bare så vidt det muligt at få fjernet de fleste af dem. Det er noget, der kan man ikke rigtig gøre så meget ved. Hanne skriver, jeg har aldrig været klar over, hvad det bestod af på kort. Jamen, shabby chic, det er jo en definition af en nyere udgave af vintage. Det er i hvert fald den forståelse, jeg har fået. Og man kan godt lave en shabby chic med vintage. Altså det har det der gamle look der. Men det er bare mere sådan blevet mere pynte-nusse-agtigt shabby chic i forhold til vintage normalt er. Og vintage der er det jo som regel, at det er i tonede farver. Og shabby chic er så mere i mere frembrusende farver, hvis man kan sige det sådan der. Jeg håber, det gav mening, det jeg lige sagde der. Kan se her. Jeg vil rigtig gerne have noget af det der guld med her på os. Og det der guld der, og den dernede. Men så gør det jo ikke noget, at den her lige flower power op her. Så skal vi lige prøve over i den anden side. Måske her noget i. Nej. Nej. Det her, det var den der luftballon der, som... Ja. Nå, men jeg har det her. Det er fra en anden jytte, der har givet mig dem her.
mener jeg. Eller også er det for Helle. En af de to. Og det synes jeg ikke. Det var for stormasket. Jeg prøver lige den her. Den er i hvert fald for Helle. Jeg tænker, hvis man nu lægger det her sammen her, og lægger det ind under her. Det vil da være totalt flot. Så skal jeg bare være sikker på, at der er mønstre rundt om. Her måske. Det gør vi. Jeg klipper lige det her fra. Det kommer til at se godt ud. Så skriver Hanne, det kalder jeg tøset og lyserød. Ja, det er meget lyserødt med blonder. Jamen, det er meget tøset. Jeg har også i blå nuancer herovre. Det synes jeg også er sådan noget tøse-tøse-agtigt. Jeg prøver at sætte den her, fordi den vil jeg godt have ind her. Jeg prøver bare lige på med det samme. Cirka her. Ja. Der. Vi prøver lige. Sådan her. Nu sætter vi på med det samme her. Ja. Yeah. Der gør det ikke noget, at limen kommer ud, fordi det er bare bagsiden. På den her kunne man måske lige gøre sådan her, så det kommer til at få en sammenfatning, eller hvad sådan noget her. Sådan der. Hvor har jeg klistret på min finger nu? Hold da. Nå. Jeg tænker også, der skal være lidt mere ind under her. Har vi det der? Vi skal bare lige klippe noget mere af. Ja, måske den her nede i bunden. Den her, den kommer fra AliExpress. Hvis vi nu prøver den her ind under her. Hvordan vil det så se ud? Vi kan lige prøve at klippe det af, så kan vi se. Det bedste, det er lige, at man lige kan klippe tingene af, og bare lige afbøje. Uden at klippe sig selv i hånden, selvfølgelig. Og nu tager jeg kun lige det nederste med her. Hvis jeg skal klippe. Sådan der. Så vil jeg dække den her sådan nogenlunde der. Og så vil jeg godt have den der. Sådan der. Jeg skulle ikke lige. Du må godt lige hjælpe mig, hvis du stadig kigger med. Hvad synes du med de her blonder her? I kan også sætte dem bagpå her. Så I sidder herindunder. Sådan der. Det er måske bedre. Det ved jeg ikke. Eller ude siden her. Jytte, hjælp!
Jeg venter lige på Jytte, hun svarer. Så kan jeg lige prøve at... Den her synes jeg ikke, vi skal bruge. Det blev lige for meget. Åh, oh, få en sommerfugl i håret. Det kan hun da godt få. I stedet for de der lille blomster. Så kan man altså lige bukke dem her. Jette skriver forneden. Altså hernede, hvor de ligger nu, Jette, eller ned under her, eller ned under damen. Jeg må lige have lidt hjælp her. Det er svært selv at lige se, når det er, man er så tæt på. Lige værst, det er væk. Klister vi lige den her på. Prøv at sætte den lidt op på kanten af damen. Lidt op på kanten af damen. Sådan der. Ej, det synes jeg ikke. Eller hvad? Så skal vi i hvert fald have rykket den her længere nedad. Lad os lige prøve at rykke hende lidt højere op, og den her længere ned. 2 sekunder, 2 sekunder. Jeg har lige en hund, der snorker, kan I nok høre. Fordi så kan det jo godt gå ind sådan her. Så ligner det jo bare, at det er en del af hendes kjole, måske. Ja, det ser da ikke helt dumt ud, det her, faktisk. Kan man lige rykke lidt ud af her. Og den her lidt af her. Sådan der. Det var sådan der, ikke også? Helle skriver, at du kan også tage noget lyserødt bånd i forskellige længder og putte for neden. Lyserødt bånd. Jamen, der kan man jo tage den her, som der var en slip for din af. Helle. Kan man for eksempel gøre det her, eller sætte den ind under her? Nej, det skal være ind under. Og så kunne man måske tage noget af det her. Vi kan lige prøve det her i stedet for. Sådan der. Det ser faktisk meget godt ud, det her. Det klipper jeg lige til. Sådan der. Kunne man måske have. Ekstra lyserød. Det skal være lidt mere tilfældigt, siger Jytte. Og Lisbeth skriver, blonden er meget hvid i forhold til de andre farver, du har brugt. Det er rigtigt nok. Det er den. Jeg skal bare tage den her. Den passer måske lidt bedre ind. Bum, bum, bum. Vi fjerner den der. Og så har vi den der hvide der. Fordi så kan vi bruge den her hvide her. Jeg lader med at tænke. Jeg gør bare. Jeg skal bruge noget af det her heroppe også. Jeg prøver at lade være med at tænke. Heroppe under.
Ja. Og så tror jeg lige, jeg fjerner den blonde her. For ellers kan man slet ikke se noget af alt det her fine noget, man ellers har lavet her. Så den kan, ja, den kan godt være der. Den klister vi lige på her. Og det her, det var jo klisterbånd. Eller klistermærke, eller hvad fanden det var. Undskyld, jeg bander sådan. Sætter vi lige den her på. Vi prøver lige noget ekstra lim på. Bare lige for at være sikker. Hvis den gider. Sådan der, nu gør vi det. Sådan. Sådan der. Og lige skal have klippet de der dutter af her. Som Jytte skriver, at det må gerne være lidt tilfældigt, når man putter tingene på her. Så jeg propper bare på. Lukker øjnene og putter på. Jeg skal lige passe på med den der lim, der er på bagsiden der. Jeg klipper lige den her til. Så jeg har også nogle grimme dutter, der vender opad. Og nej, vi når i hvert fald ikke en blå farve også. Men jeg skal lige tænke over, om jeg vil lave det som mit, som en præmie. Fordi så har man da set mig lave det i hvert fald. Sådan der. Det klister vi lige på her. Men man skal også bare passe på, at man ikke kommer til at forhaste sig. Fordi så kan det hurtigt komme til at blive sådan noget grimt noget. Og det vil jo også være synd. Jeg tænker måske, jeg kan klippe den der. Nej. Hvis vi nu gør sådan her, rykker den lidt opad. Sådan her ned op. Sådan der. Og nu hænger jeg fast på bagsiden. Og foran. Sådan der. Ja. Ikke tosset, og så vil jeg godt have den her. Så kan man bare ikke rigtig se den lyserøde. Kan man se igennem her. Højere op. Sådan der måske. Sådan der. Kan vi lige prøve? Det ser meget godt ud. Jeg tror, at vi gør det, at vi limer den her på nu. Nu limer jeg så ikke helt ud til kanten, fordi så kan man altid lige proppe noget ekstra på, hvis man lige har lyst til det. Så her er der ikke noget overhovedet. Sådan der. Der. Og så tænker jeg også lige at putte den der på her nedenunder. Det er jo ikke noget, der skal ind i en bog eller noget som helst, så det gør jo ikke noget, det kommer ud over kanterne jo. Sådan der. Og jeg klipper til sidst med kanter og så videre. Lad os se. Det ser meget pysjenys ud. Har jeg vendt den forkert? Nej, det tror jeg ikke. Den her på.
Ja. Lad os så se. Jeg tænker lidt, den her, den skal komme ud herop. Så jeg tager bare lige sådan en ordentlig klat her. Klat er det ikke, men tag et godt stykke. Så lægger vi lige det her væk. Sådan der. Kan jeg lige gøre min hund, ikke? Underbørn ned i hovedet på min hund. Sådan der. Ja. Og så kunne vi tage noget af det her med også. Kan vi også lige tage et godt stykke af her. Og noget af det lyserøde. Det lilla måske her. Har vi meget lilla? Vi har lidt lilla. Så vi tager lige... Jo, vi kan godt tage de to her. Vi tager lige en tår af kaffen her, lige kigger lidt. Ja, jeg har faktisk nogle fjer. Jeg har lige siddet med dem her i forgårs, tror jeg. Men jeg ved ikke, hvor de er henne nu. Det kan jeg ikke huske. Jeg har fået ryddet så meget op i det, så jeg kan slet ikke huske, hvor jeg har sat dem i ting. Det er totalt åndssvagt det her, mand. Men ja. Jeg rykker rundt hele tiden. Nå, skål kaffe. Ja, det er faktisk bare flot med en lille fjer der, faktisk. I nu vil have min fjer. Hvor er de henne? Lad mig se. Jeg har lige haft den. Hernede. De ligger hernede. Nu kommer jeg i tanke om det. Jeg har lagt det sammen med mit Det var sgu da ikke fjer. Jeg troede, jeg havde lagt det sammen med min blonder. Nå. Nå, men så skal I bare se noget andet, jeg så har her. Så er sådan en her. Det er sådan et kæmpe blow. Dem ved jeg heller ikke, hvor jeg har fra. Det kan jeg ikke huske. Det er meget, meget længe siden, at jeg har fået dem her i hvert fald. Prøv lige at se her. Den kan jeg faktisk godt putte. De er lige krøllet. Man kan jo godt lægge et par stykker sammen, så man kan se det. At det er faktisk er blade. Se her. Er de ikke flotte? De er så tynde her. Og jeg kan ikke huske, hvem det er, der har givet mig dem. Og jeg beklager meget. Det kan selvfølgelig også være en af de der store kasser, jeg engang har købt. Men så tænker jeg, så kan man prøve dem ind under her. Sådan der. Det var måske for meget. Men sådan her. Kan man selvfølgelig bare lige have klippet. Det er godt nok ikke meget, man kan se. Nu irriterer det mig, at jeg har lagt min fjer væk. Jeg burde altså vide, hvor de var. Måske lægge dem helt sammen sådan her. Op her måske i stedet for. Fordi man kan ikke rigtig se den her. To hylder. Jeg tror, jeg ved, hvor de er. Nej, det var det heller ikke. Men jeg skulle lige have dem her frem, så det går jo. Jeg skulle lige have dem her frem, jo. Så det går jo nok alt sammen.
Nå, ingen fjer overhovedet. Jeg tænker måske, vi kan proppe den her ind i. Nej, det gør vi ikke. Vi tager den sammen med det der. Og den kan komme herop. Så. Ta-ta-ta. Så holder den lige fast på de der blade der. Der. Jeg tror lige, jeg skal have klippet bunden af her. Og så lige mejle dem på. Så er lige et lager gang her. Sådan der. Jytte skriver, ja nu ser det godt ud. Mette skriver, det er farligt at rydde op. Kender det godt. Ja, det er noget værre noget. Med alle de der oprydningsræs. De burde forbydes. Nu propper jeg simpelthen lim på den her. Og så klister jeg den på. Fordi så må det bare være sådan der. Når nu jeg kan finde min fjer. Og skal jeg ved med, at det første jeg finder, når jeg er færdig her, det er fjerne. Der lige her. Lidt ned der. Sådan der. Det må godt lige stridte lidt ud her. Sådan der. Så holder vi lige lidt på tingene her. Det er ikke noget, der stridte ud her. Så klipper vi lige den her af. Se, det passer faktisk meget godt, fordi der sidder sammen også lige noget af den der blonde der. Fantastisk. Og vi klipper lige den her til. Sådan der. Og den sidder op her. Sådan der, flower power. Så. Ja. Ej, nu bliver det flot. Nu bliver det flot. Og så tager vi lige alle de her. Tager lige den store først. Lægger den inderst. Tager vi den næste bare her. Jeg lægger dem bare tilfældigt. Den anden vej måske lige. Og så den her på. Skal vi se, om vi kan få det hele ind i? Det kan vi sgu nok ikke. Det kan vi ikke. Ikke det hele på en gang. Hvis vi nu vender den om. Nå, vi gør sådan her. En med dig. Haps. Kan vi have drejet den rigtigt? Sådan der. Så er der en fin der. Så tager vi den næste ind. Det er godt, at de der huller der, de er så store. Men ellers har man jo sådan en her jo. Til at man lige kan gøre sådan her. Haps. Kan vi lige vende den rigtige vej her. Sådan der. Og hov, det var lige lidt rigeligt. Sådan der. Så er vi dem her, der vender hver sin vej her. Holder vi lige sammen. Trækker lidt op i det. Fordi der, så er der stadig mulighed for, at man kan køre det igennem her. Se det der. Haps. Nå, der fik jeg ikke fat på den anden. Det må vi lige have fat i her. Det er nok lidt svært, fordi det hele er bare lille herom. Pyt med den. Væk med den. Sådan der. Og skal vi lige have lagt det sådan lidt tilfældigt her. Sådan der.
Og så tager vi simpelthen noget, hvad hedder det? Det hedder scene binding. Og det farver vi lige. Jeg lægger lige det her herop. Jeg putter lige den her på selvfølgelig. Sådan der. Lægger lige den der væk. Min saks. Og så propper vi den her Victoria Bell på. Godt med det på. Sådan der. Og så tager vi lige noget vand her. Sådan der. Og nu skal vi være smarte, så nu tager vi pincetten. Så vi ikke farver fingrene helt lyserøde. Selvom det går sgu nok alligevel. Se, og så propper jeg det ikke på over det hele her. Og så kan vi lige have det tørret af her. Kan jeg ikke lige tage det sidste af her? Sådan er cirka. Så tørrer jeg den bare. Jytte skrev, du gav mig fjer i vores swap. Måske er det dem, du leder efter. Eller, jeg tror jeg fik fjer af dig. Det kan da godt være, at du fik fjerne af mig. Nej, nej, det er ikke dem. Jeg har lige siddet med nogen i mange forskellige farver, jeg har. Jeg har i hvid, og jeg har i sort, og i brun, og i blå, hvis nok også. Så jeg tror ikke, det er dem. Vi satser på, at den er nogenlunde tør. Men den her, den er i hvert fald meget varm, så den skal man ikke lige røre ved ned for noget her. Så gør jeg bare det, jeg tager det op i hånden her. Kører godt rundt. Sådan der. Så har det en tilfældig kurs, skulle jeg til at sige. Sådan her. Watchy. Så tager vi lige rundt om her. Og her. Binder vi lige en knude. Og laver en fed sløjfe. Sådan der. Vi binder det i en ordentlig knude her. Sådan der. Og så skal vi lige vente med at lave sløjfen, fordi vi skal lige have dem her ind i et par kæder her. Så jeg tænker, at vi lige skal have den her, jeg lige har købt mig. Og det gør ikke noget, at det er i den her form her. Lidt den her størrelse, fordi det er jo lidt stor tag. Vi prøver bare lige den her først, og den her bag. Sådan der. Og så putter vi lige en kæde på. Og lukker. Og så prøver vi ellers bare lige et par kæder på her. Sådan der, hvis jeg så tager den næste og åbner. De er simpelthen fri for at gøre det med hver enkelt. Sådan der. Så er lige en til her. Der var to. De sidder sammen. Så her. Ho, ho, ho. Den her kan jeg godt lige lukke oven her. Sådan der. Samme også med den her, kan jeg se. Sådan der. Sådan. Prøv lige at se ved den her kam her. Der sidder sådan en lille sten på. Jeg tror også, der har siddet en sten på den her. Jeg er ikke sikker. Men der sidder i hvert fald ikke nogen nu. Men der er ligesom sådan en kant på. Sådan der. Så sætter vi lige den her fast. Vi tager lige en til. Der er en stor. Ikke to store, bare en enkelt. De sidder da godt nok sammen mange.
Nå, det er fordi, det er sådan en, ligesom en nøglering-agtig. Aha. Jamen, så gør vi sådan her. Bare for det. Og så får vi den lige lukket sammen. Hvis jeg kan. Det er jo ikke sikkert. Det kan jeg ikke. Den skal der arbejdes lidt mere med. Vi tager bare lige en anden her. Åbner vi lige den her op. Sådan her. Fordi så kan vi lige tage den her. Kan vi lige sørge for, at de sidder rigtigt. Den anden vej. Den vej her. Sådan der. Og så vender jeg den forkert alligevel. Eller hvad? Nej, nej. Den er god nok der. Godt, så skal vi lige have den her på også. Den skal jo så være noget længere. Nu synes jeg godt nok, det er mange af de der nøgleringe på fat i. Det er noget mærkeligt noget. Sådan. Og det var godt nok besværligt med den her. At holde den. Puha, vi er kommet op på 2 timer, de damer. Okay, jeg har afsat 3 timer. Jeg var jo i tvivl om, hvor lang tid sådan noget kunne tage jo. Eftersom jeg aldrig har prøvet det før. Så bringer jeg den her over. Og det er jo rigtig fedt, at det er lilla, fordi det andet også her. Det synes jeg er meget fedt. Jeg havde heller ikke nogen i lyserød, så... Nå, skal vi se, hvordan det ser ud, når det er, vi sætter den her på? Så kan jeg sætte den på ind under her, måske. Nej, vi skal lige have den lidt længere. Det bliver vi nødt til. Ej, så faldt ned. Hold nu op. De triller lige nu. Nå, vi tager lige 2 på mere, og så siger vi, at det må være det. Så gider jeg simpelthen ikke at bruge flere på. Fordi så kan jeg jo blive ved fra nu af altså til juleaften. Og det gider jeg ikke. Men det kan jeg ikke bruge. Sådan der. Og jeg skal jo også lige lukke den jo. Sådan der. Det blev ikke lukket om. Hov. Den her nede var der i hvert fald heller ikke lukket om. Vi har 2 her, der ikke er lukket om. Det er så bare med at passe på her. Sådan der. Det burde være nok. Så putter vi den her i også. Så laver vi lige en ekstra knude. Bare for det.
Og så laver vi en fin sløjt. Så vi tager op her. Og kører den rundt. Og ned fra og op. Fordi så har vi de her ben her nedad. Så vi kan få det til at ligne bare sådan en nogenlunde sløjfe. Klipper lige den her til. Heroppe. Sådan der. Og sådan der. Og der gemmer vi også de der. Så. Lad os også lige se på det her. Hov, der røg en af. Der. Så har vi simpelthen sådan en her. Ind under sløjfen der. Se lige. Den her trækker vi lige lidt længere ud af. Hvis vi kan. Bare sådan, så man kan lige se den i hvert fald. Den her puffer vi lige op af. Og den her puffer vi den anden vej. Der og ind her. Sådan der. Kom her. Okay. Så. Så har vi et stykke shabby chic tag. Og tak for udfordringen. Så er det snart mig, der skal udfordre jer. Fordi vi skal jo have gang i nogle konkurrencer jo. Så jeg lægger lige min lille hjerne i blod. Og finder på nogle fede konkurrencer. Jeg tror faktisk, vi skal fortsætte lidt i den dur der med at udfordre hinanden med at gøre et eller andet på 5 minutter. Måske skulle man lave et kort på 5 minutter, som, som Jytte også har skrevet. Nå, jeg skal lige rulle op af her, kan jeg se. Jeg kan jo slet ikke se det hele her. Dem jeg har er hvide. Nå, men det var dem, Jytte, som jeg troede, jeg havde. Jeg skriver Helle, der skal en hvid fjer på. Og så skal der være hænge bling bling ned fra snuden. Ej, knuden på bunden. Synes du ikke, jeg har nok bling bling på her nu? Og alt muligt. Hvad? Og Solvej skriver, hvor bliver det flot, Pia? Jeg har siddet de sidste dage og forberedt mig på at skære forskellige ting ud til juletags, jeg skal lave på et tidspunkt. De juletags kan du da lave på Scrapmania, når vi skal afsted, Solvej. Og Mette skriver, at det bliver rigtig flot. Jeg siger godnat og tak for i aften. Godnat og sov godt, søde Mette. Og Lisbeth skriver, det ser godt ud. Og Hanne skriver, tak for i aften. Det blev et mega flot kort. Tak for det, søde Hanne. Og Jette skriver, det blev rigtig flot. Tusind tak, søde Jette. Og Annette skriver, hvor ser det bare godt ud. Tusind tak, søde Annette. Og Heidi skriver, det blev super flot. Tak, søde Heidi. Og Jytte skriver, flot. Og tak, søde Jytte. Nå, de damer. Nu vil jeg simpelthen sige tusind tak for i aften. Og jeg sætter en ny konkurrence op her en af dagene. Sådan så jeg så kan trække på næste onsdag kl. 20. Og næste onsdag, der er det så... ja, hvad er det så, vi skal? Vi skal lave et kort, tror jeg. Jeg skal lige hurtigt ind og kigge. Jeg kan ikke engang huske det med alle sammen. Det er også været noget tid, siden jeg har sat det op, jo. Lad mig lige se. Nej, det var det der lille mini-album. Og det der mini-album,
Det er noget, jeg selv har designet for snart 2 år siden. Og Jette var den første, der fik en, der minder lidt om den her, jeg har her. Og så har Heidi fået en. Så det er ikke blevet til så mange endnu. Så hvis der er nogen, der ser dem ude i byen, så synes jeg, det er godt gået. Så er der 2, der har samme tanke. Men ja, jeg vil sige tak for i aften. Og pas på jer selv. Og husk nu, hvis det er, at man ser den her på YouTube, og man ikke allerede er subscriber, eller følger, eller hvad det ellers sidder og abonnerer, så kan man lige ned under her, trykke på abonner, eller subscriber, så kan man følge mig. Og så kan man lige lave sådan en thumbs up, eller lige skrive en lille hilsen. Så ja, jeg vil sige tusind tak for i aften, og vi ses. Pas godt på hinanden derude, og på jer selv. Hej hej!